Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Hundevalp. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Bestil. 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 Bestil.
Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. Ansigt. Ansigt.
ansigt, øje, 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 lektie, lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, ansigt. Øje, øje, næse, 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 ører, ører. Ører, ører, mund, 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 hals, hals. Hals, hals, mad, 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 bøf, bøf. Bøf, bøf, brød, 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 slik, slik. Slik, slik, kylling, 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 æg, æg. Æg, æg, næse, næse, ører, ører, mund, mund. Hals, hals, mad, mad,
Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Se.
Se. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Blæv.
terninger, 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 koge, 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 koge. Sted, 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 sted. Vil have, vil have, vil have, vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp, hjælp, vær godt, vær godt, lave, lave, terninger, terninger. Koge, koge, sted, sted, vil have, vil have, et hår, et hår. Købe, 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 løb, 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 løb. Hoppe, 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 dans, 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 dans. Spille, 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 spille. Fangst, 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 fangst. Syn, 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 svømme, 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 svømme. Skære, skære, skære,
Skære. Tegne. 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 Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde.
Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Meget.
meget, meget, meget. Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig, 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 lykkelig. Pæn, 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 pæn. Kold, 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 kold. Fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Ud, ud, meget, meget. Hvornår, hvornår, hvor, hvor. Lykkelig, lykkelig, pæn, pæn, kold, kold, fedt nok, fedt nok. Hed, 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 varm, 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 varm. Sød, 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 stor, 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 stor. Lille, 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 lille.
Gren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. Kort. Kort.
kort gammel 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 langsom langsom godt godt dårlig dårlig hårdt hårdt let let høj høj lav lav lang lang kort kort gammel gammel færdig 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 rik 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 Fau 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 Grøn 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 rød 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 gul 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 sort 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 blå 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 dyr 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 ung ung færdig færdig rik rik farve farve grøn grøn
rød, rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, elefant, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 mail, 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 elephant, elephant, slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, ten, ten, mail, mail, knæ, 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 tilbage,
tilbage, tilbage, tilbage, albue, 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 albue. Læge, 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 amme, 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 amme. Tandlæge, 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 læger, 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 læger. Politimand, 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 brandmand, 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 brandmand. Familie, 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 knæ, knæ, tilbage, tilbage. Albue, albue, læge, læge, amme, amme, tandlæge, tandlæge. Læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand, familie, familie. For, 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 mor, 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 mor. Forældre, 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 farfar, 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 farfar. Bedstemor, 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 bedstemor,
Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Morgenmad. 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 Frokost. Frokost. Frokost.
Frokost. Aftensmad. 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 Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel.
kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, stoler, stoler, jakke, jakke, bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 fodbold, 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 undersøgelse, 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 ankomme, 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 bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, fodbold, fodbold, undersøgelse, undersøgelse, ankomme, ankomme, afslut, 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 punkt,
Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Bro.
Lauermad. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lauermad. Lauermad. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. Inviter. Inviter.
Invitere. Finde. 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 Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Maling. Maling. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt.
tur tur følge efter følge efter råbe råbe følge følge undskyldning undskyldning håber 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 bekymrer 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 kærlighed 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 had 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 smil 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 grine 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 søn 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 trøm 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 kontroller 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 børste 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 håber håber bekymrer bekymrer kærlighed kærlighed had had smil smil grine grine søn søn trøm trøm kontroller kontroller børste børste køer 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 besøg
besøg, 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 arbejde, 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 arbejde. Dræbe, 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 holde, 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 holde. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte, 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 passer, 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 passer. At vise, at vise, at vise, at vise. Køer, køer. Besøg, besøg. Arbejde, arbejde, dræbe, dræbe, holde, holde, gå glip af, gå glip af. Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sit. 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 Post. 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 Sinde, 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 sinde. Bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig. Bliv, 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 bliv.
efterår, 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 blæse, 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 dyrke, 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 brun, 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 grå, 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 sæt, sæt, post, post, sinde, sinde, bevæge sig, bevæge sig, bliv, bliv, efterår, efterår, blæse, blæse, dyrke, dyrke, brun, brun, grå, grå, lila, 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 følelse, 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 vred, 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 trist, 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 undskyld, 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 vær, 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 blæsende, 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 overskyet, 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 sur, sur, sur,
sure, saltet, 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 lilla, lilla. Følelse, følelse, vred, vred, trist, trist, undskyld, undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet, saltet, alene, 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 smuk, smuk. Smuk, smuk, grim, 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 sulten, sulten. Sulten, sulten, fuld, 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 dyrt, dyrt. Dyrt, dyrt, billig, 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 fraværende, fraværende. Fraværende, fraværende, til stede, til stede, til stede, til stede, store, store. Store, store, alene, alene, smuk, smuk, grim, grim. Sulten, sulten, fuld, fuld,
dyrt, dyrt, billig, billig, fraværende, fraværende, til stede, til stede, store, store, ret, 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 ret. Syg, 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 lige, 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 lige. Sikker, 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 tørstig, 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 tørstig. Tyk, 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 tynd, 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 tynd. Svag, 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 stærk, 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 stærk. Ret, ret, vund, vund, syg, syg, lige, lige. Sikker, sikker, tørstig, tørstig, tyk, tyk, tynd, tynd. Svag, svag, stærk, stærk, begge, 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 begge. Et kors,
Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Sammen. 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 Før. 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 Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig. Sammen. Sammen. Før. Før.